Nå alle sammen, velkommen til den her video. Hvor skal du skal lave i dag? Du har gået over i under de der briller på. Og ved du hvad? Dem har jeg også. Så nu skal vi lave noget sjovt med de her briller. Se hvor dumt det her ser ud. Godt. Yay! Først skal I gå ud på altanen og se på altanen. Kan I jo se altanen? Ja. Find ud af det. Sådan. Nu går hun ud og se hvordan de går. Yep. Hun er ude. Jeg er ude. Præcis. Og du undrer, hvordan det ser ud på hendes view. Det får I se lige nu. Det er sådan, det ser ud. Det bliver slet ikke særlig mærkeligt. Men godt så du ved, at det hele er på hovedet lige nu, bare du er af. Så det er sådan, det ser ud på Victoria lige nu. Prøv at se, når man tager brillerne af. Prøv at se. Og så skal vi se dem. Du kan se Victoria lige nu. Prøv at tage briller på og se, hvad du så kan se. Jeg følger kameraet på noget tidspunkt. Så lige nu kigger jeg på kameraet. Og nu kan jeg se, at Simone sidder. Præcis. Prøv at tage på kameraet. Du kan se, hvad vores views kan se. Det er noget ellers, ja. Og hvad kan I se nu? Ja, vi kan se sommerfuglen. Prøv at tage den af. Og på igen. Hvilken sommerfugl? Præcis. Så kan I se her. Lige nu kan I se Victorias dejlige fødder. Se, Ja. hvad kan I se nu? Yep. Husk det. Og hvad kan I nu se? Den lille bamse. Se. Og se. Og vi ændrer ikke telefonens rækkevidde. Nej, slet ikke. Det er skide mærkeligt. Præcis. Og nu skal jeg også gå ned ad trappen. Jeg prøver at gå ned ad trappen. Og hvis jeg dør, min link til min YouTube-kanal er nede i beskrivelsen. Au, min næse. Så går Simone ned ad trappen. Med de her briller på. Så vi ved, at det er fuldstændig fucked up view. Ja. I ser mit view bagefter. Jeg gik lige ned. Ja. Hvad skal vi gøre? Godt. Nu prøver vi en gang. Se hvordan det ser ud. Og jeg kigger på kameraet lige ud. Præcis. Det er virkelig udmærket. Og vi stopper lige op her og ser, hvordan det faktisk ser ud i virkeligheden. Er det ikke skørt? Jo. Ja, så kan vi se vores fødder igen. Yep. Og så står vi lige her en gang. Kan se her. Kan se hvad I kan. Se. Og bam. Og så kigger vi op en gang. Og kan se, og det er ude for vores højde. Se her, hvad jeg kan se nu. Vi er også lige op en gang. Og tager den af. Det er fuldstændig skørt, ikke? Nu prøver vi at gå op igen. Og så kan vi se hendes fødder igen. Præcis. Sådan her er den rigtige vinkel. Og så når vi tager Brillerne på, tak. Så kan man se trappen. Nu går vi op. Det er skørt, ikke? Nu står vi op her. Og så kigger vi lige op en gang. Se der. Kigger vi helt op. Se. Sådan der. Nu kan I se på toppen af trappen. Jeg kan virkelig se. Se. Nu er I faktisk på toppen af trappen. Det ser skørt ud, ikke? Kom helt op på toppen. Ja. Voila. Så vender vi om og ser ned trappen. Kan I se ned trappen? Hvad kan I virkelig se? Ikke en skid. Præcis, ikke? Yep, det er virkelig skørt. Yep. Vi kan også se udsigten på en tan igen. Og tro mig, I kan ikke engang se, hvordan det ser ud, når man danser på den. Med den på. Nu ser mere. Når man danser med den der på, også bare det, hvorfor skulle man danse? Fordi, hvorfor har du købt den? Why not? Bare så du ved, det ser fuldstændig mærkeligt, når man er på.
Jeg kan ikke se skid. Nu får jeg se selv, når kamerapersonen, som er Victoria, Lige nu. danser med jer. Se, hvordan det så ser ud. Som I kan se, ser det fuldstændig skørt ud. Hopper hun også rundt. Du er på arbejde. Præcis. Fint, og man ser lige ud på jeres view. Så kan man se fint over det. Præcis. Men når man har den på, så kan man kun se meget lidt af hendes fod og gulvet. Præcis, det er virkelig skørt. Og noget af mine fingre. Præcis. Gider om jeg også skal se munden. Lad mig nu af det. Munden er her, hvis I kan se den. Heroppe. Præcis, og når I tager briller på, kan I så se den lille bitte plet. I kan sikkert se, de kigger op mod himlen. Mod månen, så vi før kunne se. Så I kan se månen. Der er en lille bitte prik, I kan se ud af månen. I ser op på himlen lige nu. Nu tager jeg brillerne på. Græs. Helt grønt. Fra blåt til grønt. Og grønt til blåt. Præcis, det er skørt. Og nu er det bare helt ude. Yep. Nu er der græs. Ja. Det er skønt. Præcis. Og så vil der omvendt. Nu vil jeg ikke se før. Og ja, omvendt. Det er godt. Så er der der. Jeg kan så se. Skørt. Himlen. Yep. Og jeg kigger mod. Hvis vi vender lige op. Yep. Det må vi se. Nå, vender vi en omvendt. Tag en omvendt på. Hvad kan I så se? Fad. Og noget himmel. Yep, I kan nemlig godt se taget. I kan se taget af bygningen. Og når man så tager rigtigt på, kan se, hvor skørt det så er. Hvad kan I så se? Gulvet. Præcis. Og lidt af indgangen. Præcis. What? Præcis. Men nu får I ikke lov til at styre, hvad I gerne vise jer. Sådan der, ulvungen. Sådan. Hallo. Hvad vil du gerne vise vores publikum her? Jeg vil vise, hvordan det faktisk ser ud, når man har den her omvendt på. Præcis. Først så I, hvordan man havde den rigtig på. Men nu er det omvendt. Yep. Voila. Og hvor er I? Og I får lige en smagsprøve. Ja, I får lige en smagsprøve, når jeg først fandt ordentligt på. Sådan her. Der, 2 sek. Ja. Yep, jeg er nemlig her. Og hvor er Victoria? Hun er oppe på taget. Er jeg oppe på taget? Yep. Og hvor er hun virkelig henne? Hun er der. Og den fjerner den rigtigt. Så ser vi her. Så omvendt på. Spændende. Og vi kører. Og jeg kan se månen her, selvom jeg faktisk kigger lige ud. Præcis. Rigtig burde både være sådan her, men så kan jeg se taget. Jeg kan godt se månen, når jeg kigger lige ud. Jeg er faktisk lidt ned, faktisk. Sådan lige ud ned. Yep, og der kan I se munden. Med omvendt briller. Nu kan vi se græsset. Nå, lad os prøve at gå ned ad trappen. Du kører. Nå, vi har et problem. Omvendt briller. Ja. Sådan der. Så kører vi. Brillerne er i hvert fald ikke. Det er fordi vi begge to har små hoveder. Her har vi det traditionelle trappe. Godt. Fuck. Yep. Jeg tror, det er livsfarligt. Vi er professionelle idioter. Prøv ikke det her derhjemme. Men mindre jeg gerne vil, selvfølgelig. Så gør det, hvis I gerne vil. Hvis I ikke vil, så skal I gøre det. Der er en logik i det her. Du skal bare... Ja. Du skal bare hvad? Der er en logik i det her. Du skal bare... Skal bare. Jeg kan se dit ansigt lige nu. Du skal bare hvad? Hvad? Der er en logik i det her. Du skal bare... Jeg skal bare vente nu. Præcis! Hun vidste så godt, hvad det gik ud på. Og bare en lille sidenote. Det her, vi tog godt, når brillerne var ordentligt på, gå ned ad trappen. Det er for at se nu. Da brillerne er normale, ser det hele sådan ud.
der kan man godt gå ned ad trappen. Ja, fordi man kan se trappen. Når man så omvendt på. Derfor, nok kan sige, at vi er idioter, men vi er ikke så idioter, så vi gør. Hun er vi omvendt. I så, hvordan det så ud før. Det her, det gør vi fandme ikke. Vi kan ikke se trappen. Nu kigger vi på loftet. Præcis. Og vi skal virkelig kigge langt ned for hovedet for at se trappen. Så det der, det gør vi ikke. Vi gør det. Det kan godt være, at vi trained en professionelle idioter. Men det gør vi ikke. Det der er... Nej, det gør vi ikke. Så vi snyder lidt her. Okay? Vi snyder. Okay? Sådan der. Sådan. Vi snyder. Ja, jeg sagde, vi snyder. Godt. Vi snyder her. Vi snyder så meget her. Det er skræmmende. Fint, ja, vi snyder. Sådan. Vi snyder, okay? Vi snyder. Pas på, du ikke. Du har fat i mig, okay? Du ved ikke, hvad vi gør i virkeligheden. Bare kom herned. Det er meget livsfarligt. Vi ruser slet ikke. Nej. Eller Simone ruser slet ikke. Nej, overhovedet ikke. Skal se, hvor... Så kan I prøve sådan en idiot med det her. Det skal I ikke gøre derhjemme. Det er livsfarligt, det her. Overhovedet ikke i hjertet, det her. Og jeg holder sådan en lille Jeg vil holde på det her skræk. Godt. Nu er vi nede. Lad os se, hvad der er alle kameraer siger. Nu fjerner vi det her. Er det ikke bare skrubskørt? Se her. Og det havde vi lige gjort, det var livsfarligt i sig selv. Præcis, så vi har været på masse likes på den her video. Vi offrer meget. Godt. Så med rigtige briller. Rigtige briller. De giver ikke nogen mening, vel? Jeg vil se det, der var rigtige briller. Jeg har lyst til at se det der. Jeg har lyst til at se videoerne. Jeg har lyst til at se klippene. Præcis, så det her. Hjælp mig. Det her. Yes. Det her. Det er livsfarligt. Det her må jeg aldrig gøre derhjemme. Det må aldrig... Trappen med den her omvendt på. Præcis, for de ved godt, det er ekstremt. Lige nu ser jeg jer lige nu, og jeg vil kigge hele vejen ned. Og lige nu kan jeg se loftet. Kan jeg se problemet. Og når jeg tager den over rigtigt på, sådan som det rigtigt skal vende. Kan du? Lige nu ser jeg. Så gør ikke det her derhjemme. Nej. Like og subscribe, og husk, som jeg sagde før, link til min kanal nede i beskrivelsen. Ja, you bye.